Ferreira. Farlig aflevering lige førende på Archie Wright. Og så er Rinne på rette sted. Det er Haji Wright, ikke offside på amerikaneren. Kan lægge den til rette. Så. Appel for straffespark. Der er fløjtet for straffespark. Selvfølgelig kigges efter. Det er næppe den her vinkel, der kommer til at fortælle os, hvor langt ud fra kroppen armen er. Ja, det er måske slet ikke grønlig. Jeg tror, vi skal kigge efter Magnus Christensen. Ja, det tror jeg også, vi skal. På maven først, om der er nogen, der appellerer for, eller siger til Jonas Hansen, og så hen på hånden. Så skal han vel frikendes. Anders K. Jacobsen klasker den ind. Scorer sit 10. sæsonmål. Det er en stor OB-bødel. Anders K. Jacobsen også dobbelt målscorer i pokalfinalen mellem de to klubber. Almen får taklet sig hele vejen igennem den her gang på tværs, og der kan han ikke undgå at score Kasper Kusk. Og der var nogen inden foran, som Almen efterlyste før. Den her situation, det er jo alt for løst af Vinderslev, og så vælger Almen egentlig bare at sparke den knaldhårdt ind foran mål på Lykke og Fromme. Fordi der er ikke rigtig nogen derinde. Og så heldigt og dygtigt. Den er farlig inden omkring, og den går i mål! Jeg tror måske, vi har et selvmål. Men Mathias Ross og andre kan fejre det. 2-1 til OB. Han rammer simpelthen ryggen af Pierre Kanstrup og går i mål. Ja, apropos ryggen, hvorfor vender han ryggen til? Ja, han har mere fokus på Samuelsen. Ja, Sønderjyske. Godt og grundigt ad i de to klubbers. Ej, Pierre Kanstrup. Fejl på fejl i de to klubbers indbyrdes opgør. 4-1 i Haderslev. Samuelsen prøver at spille dybt mod Kusk. Den bliver god. Kusk! Stor redning i den her omgang af Lawrence Thomas. Godt prikket her, Magnus Christensen. Der kunne godt være offside på Fossum. Lægger den godt ind til Kusk. Nej! Ja. Han har brændt nogle store Kusk. Nej, det ser nærmest ud som om, at Jeppe Simonsen er gået ind i den centrale forsvar. Anders Bo, det er en Rufo. Rufo gør det til 3-1. Det har ikke været lige skønt hele vejen igennem. Målene har været noget kludret. OB presset har været godt i anden halvleg. Jeg ved ikke, om det bliver tilmål det her. Der er i hvert fald ind, og... kunne det muligvis godt blive til, men det... det væsentligste set fra et OB-synspunkt er jo altså, at nu er kampen afgjort. Altså, det er jo ikke så godt for Sønderjyske, det her. Hassan. Han rammer han rigtig, rigtig, rigtig godt. Sikke en perle af Rilvan Hassan. Ja, Rilvan Hassan. Og det er fra stående, og så smadrer han den op i hjørnet. Man kunne næsten ønske for Rilvan Hassan, at det skulle lykkes for Sønderjysk at score en gang mere. Et dejligt mål. Det giver os lige lidt og varmer os på til sidst. For at se der. Det er så fantastisk sat ind. Vandvært. Og Niklagt er en til gengæld. Bliver der fløjtet af Jonas Hansen med sidste fløjte den her kamp. Det ender med 3-2 til HB.